Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver en QR-kode. Jeg starter simpelthen bare med at søge på Google, lav en QR-kode. Og den første, der kommer frem her, er faktisk rigtig god. Den hedder qrcodegenerator.com/QR-kode. Men der findes mange forskellige, man kan bruge. Heri, der er der en boks her, hvor man kan lave sin. Så kan vi for eksempel tage internetadresse eller hjemmesideadressen til, hvordan bruger jeg Pinterest. Det gør jeg ved at trykke herop. Og så kopierer jeg. Højreklik. Kopier. Derefter går jeg tilbage til mit vindue. Og så siger jeg indsæt. Og så har vi hjemmesiden der. Derefter trykker jeg på den grønne her, create QR-kode. Og så har den lavet min QR-kode, som er herovre. Derved kan jeg bare trykke på download. Lukker jeg det her vindue. Og trykker igen. Og så kommer den der. Så ligger den så her. Nu fik jeg gjort det 2 gange. Så kommer billedet simpelthen frem, og så kan du bruge billedet til at printe ud til jeres elever. Og så kan man downloade en QR-scanner på sin telefon. Og ved at scanne det her billede, så kommer jeg direkte ind til denne video.